Er det en fugl? Er det et fly? Nej, det er en bil. Det er simpelthen sådan, at der er kommet en glitch, kvækker man kan kalde det. Det er sådan kommet sådan lige pludselig, at man kan shockwave biler, og så ser det bare vum, og så er de på den anden side af mappet. Ja, det er de ikke, men de ryger rigtig langt. Og hvorfor det er en ting, det ved jeg ikke. Jeg legede lidt med det i går sammen med Saki Asylum, da vi spillede det her The Floor Restores. Og i dag der spiller det med Nufi. Vi så godt nok kun to, men det er stadig squads. Og grunden til, at vi spiller det her, det er fordi, at det er meget nemmere at finde shockwaves, end det er i de normale games. Der går man og leder i evigheder. Ja, der finder du dem i vandet. Der er ikke vandkist. Men siden der ikke er healing i kister, så er der kun nades og shockwaves. Så chancen for at få shockwaves er meget større. Og det er bare jeg kan virkelig godt lide det game, og jeg synes, det er mega sjovt. Hvis jeg havde en lille note til det, det er, at det skulle være lidt færre nades, for dem er der fandme mange af, og de tager så mange mats. Men udover det, griner game mode, og kommer nok til at spille igen. Det er der ikke, om det er der i morgen, men ellers så kommer det at spille, når jeg kommer tilbage. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg skal bare først. ved du hvad, vi... Okay, der er mange nades, hva'? Ja, det er der. For jeg fandt også... Jeg fandt 12, altså jeg samlede kun 6. Ja. Jeg fandt mere end det, faktisk. Fuck, der er mange nades. Nå, du... Ah, du er live! Ja. Nå, jeg sad og... Jeg troede, du døde. No. Skulle jeg lige til at sige... Lol, prøv at se ham nu, men vi spekterer ham. Shut up. Han skal bare op, han er 1 HP. Sikkert. ja. Han var ikke klar over, hvordan det fungerer, tror jeg. Altså, jeg healer overhovedet ikke helt ud. Ah, men det er sådan en timer på. Der går, nogle gange skal man lige stå lidt. Oh. Fuck, han skyder hurtigt. Han stod bare sådan her. der skulle skydes mange pile. Og der er heller ingen karakter mere, så det er ikke alle, der rummer med big pumps. Ja, det gør det, men det vil gøre med guld pumps. Fordi den kan du rigtig opgradere til, så du skal finde dem i de der specielle kister. Næsten. Eller være meget heldig i en normal kiste. Ejligt var det, at man altid kan have fuld skjold, og mest går under lede. Ja, det er faktisk ret nice. Det er meget sjov idé. Den skal de lige have. Ja. Det må egentlig også være meget sjovt at sidde og finde på alle de her gamle. Ja, det tror jeg. Og så er det nogle gange, de får gode idéer. Og så er det sådan noget med, hvor man respawner. Så er det bare lort. Der er nogle gange, jeg kan huske, der var et eller andet game, hvor jeg rigtig gerne ville spille for en tid siden. Jeg synes, det lød mega sjovt, men så er det sådan noget, hvor man respawner hele tiden, ligesom Team Rumble. Og så det tager lidt sådan, det er helt det sjove af det. Okay. Ja, SMG er de er så skrønne. Ja, du skal have noget, der skyder hårdt. Ja, men jeg tænker bare på den afstand der, er det bedre end AR, men det er det ikke. Men P9, det kan gå ondt. Hvis du bare står og holder i bunden og rammer alt, så gør den ondt. Ja. Vi skal lige ud og flyve. Det kan jeg mærke, det har vi brug for. Og så lige køre på rampen. Det er lige meget, det er lige meget. Og så gør jeg sådan her. Let's go! What the fuck? Hvorfor er det her en ting? Ja. Så langt ud af zonen. Wait. Jamen, det er smooth. Okay, det var måske lidt længere, end jeg regnede med. What? Det var sådan en cross map? Ja. Easy rotation. Hvad? Hvad fanden sker der? Jeg har ingen idé om, hvorfor det er en ting. Men det er næsten det er lige ved tilføjet. Så du kan godt. Believe. Okay. Ej, blift. Okay. Men jeg sætter den lige lidt skævt her. Jeg tror, vi skal skrive. Vi er back. Ja, yeah, vi er ude af zonen igen. Nej, det er faktisk. Jeg tror, vi er lige midt i. Vi er pænt meget tæt på, at vi er ude af zonen igen. Ja, jeg tror, det fungerer bedre, når zonen ikke er lige så lille. Den får ikke lige så høj boost. Jeg tror, det fungerer bedre med dem, der er lidt de fighter herovre. Kan jeg bare forvirre dem og sende en bil over i hovedet på dem? Gør det. Ja. Wait, jeg tror, det er overshot. Ærligt. Jeg tror alligevel, de er forvirret. Og det kan snipe en sådan den der. Det ville kunne noget. Fuck, der er ikke noget. Jeg skal lige have noget liv her. En er meget low. Er med, nej, der er rammer i 100. Knocket en. Han blev først der. Andre. Ja. Men han healer sig. Det er mit kill, det er. Okay, det er nu, det er dit. Han shockwave. Det er godt, han bliver lidt svært at fange, fordi han har også mange shockwaves. Det er ikke min, den der. Det er... Jeg kommer lige hjælper, bare lige for en sikkerheds skyld. Jamen, hvad giver den blå pump i hovedet? For jeg gav ham 175 der. Ja, det tror jeg, det er max.
Han har fået en guldpump. Han har været en af de heldige. Det er get in this game mode, for man bare kan få masser af HP. Ja, og jeg elsker, at folk bare bygger helt vildt meget, og jeg står bare og siger, hvad så bitches? Ja. Ned på jorden. Men hvis folk har travlt med at fight, ja. Worth a shot. Kobe Brian. Kobe Brian. Ja, han drakker nu. Bare rolig med næsten nu. Ja, men jeg havde kastet dem. Jeg ved godt, du måske, jeg måske lige overkant. Har du et lineup? Nej, jeg har ikke lige set tutorials. Åh, for satan, der er ikke for mig. Jeg kommer, Brian. Tak. Bare kom ind. Fucking main, ikke? Nej, han er død. Det er min nate. Ja. Han hop. Okay. Wait, er de alle sammen, der er døde nu? Jeg tror, nej, der sidder en her, der sidder en her. Ind med mig. Han løber væk. Der er ikke så mange match til, jeg skal lige efter ham. Okay, han skulle da væk. Han så bare mig, og så... Ja, meget væk, faktisk. Jeg er afsted med, med shockwave-buen i stedet. Skulle jamen, man så ikke kort eller sådan? Jamen, det er også det, det tror jeg, man gør. Men jeg er ikke sikker. Det ville jo være bedre. Og man rører lige langt nok. Jamen, det kommer an på at stå i zonen, jeg tror jeg. Fordi her, hvis vi nu gerne vil se weeping, ikke? Så kan vi jo bare lige... så er det en shockwave-granat. Ja, det er ikke langt fra, i hvert fald. Det er så tomt her, når Mr. Man er ikke her. Vidste du godt, at Mr. Man der, han faktisk er en Mr. Woman? Dummy? Er det en kvinde? Ja, fordi mænd kan ikke være dummy, det er kun kvinde. Den kunne jeg godt lide, den der. Der er andre, der nader? Ja, han chokker i bu i mig. Jeg har en chokker i bu. Ja. Og jeg sendte ham der ind i dig. Det er meget bedre. Correct. Nice. Skank. Little ramp activated. Okay. Oh, wow. Wait, what? Little ramp activated. Det er derfor du kører nu. Det er fordi jeg kan ikke finde ud af sådan noget. Det kan du godt se. Nu kunne du så snipers med, og man bare... 360! Nej. Sådan. Det er så vildt i så. Altså, det er jo smart. Jeg ved ikke, hvad det er. Du er lidt buggy. Ja, men jeg ved ikke. Yeah. You are bug. Wait. Oh. Det er ikke sådan, man kører bil mere. Nej, mate. Det er det faktisk ikke. Jeg lige viste dem, hvordan man gør. Ej, det var ikke så meget fart på. Åh, oh, det er ah, nej, det går med, det faktisk ikke hjælper så meget. Vi skal efter dem, kønner. Ja, ja, ja. Nå, tager du bilen? Nå, okay. Nå, jeg tænker bare, vi sjovt. Ja. Jeg tror, at Steve møder nogen andre. Ja, det er fint. Jeg får lige en mere. Jeg har lige en mere, så vi. Jeg har en lastbil, yes. Det er fint. Okay, og så... Ah, fuck. Jeg kom ikke med, men jo, det fungerer det lidt. Ja, jeg kan skide samtidig. Det er airstrike! Da, kønne! Ja? Flyvemaskinerne er tilbage i Fortnite. Det er faktisk rigtigt. Også er den et. Det er slet ikke godt, det her. Jeg har 50 mats tilbage. Ja, Nace, de tager lidt mange mats. Kæft, der kan jeg støre. Åh! Kønne! Du sat med i den her. Så kan jeg stå og heal imens, det er fandme smart. Fordi der er ikke noget bedre, vel? At heal din mate, samtidig med at du healer dig selv. Nej, det er faktisk lækkert. Jeg havde ikke liv til det der. Han er low. Ah, ja, åh. Oh, jo. Det, jeg sagde det, efter du har skudt om tre gange. Nå, ja, det er selvfølgelig det. Fuck, jeg var ikke match. Jamen, det er jo også klart, når der ikke er andet end Nate som loot. Man kan bare høre Nate hver andet sekund, der bare springer. Ja, og så plus de fucking buer også. Altså, det er sådan, det er en mixture af... Ja, det er lidt cool. Det er flere Nates. Det er sgu. I match kunne jeg egentlig meget godt bruge. Og det kommer med. Ah, smart. Delivery. Oh, der er en oppe på broen. En oppe på broen. Jeg er ikke ham før. Har vi mødt i Dirty? Det var det, jo. Så ham der sagde af fra til døde. Var det dårligt det der, mig? Get in! Og der er en tilbage igen. Okay. Åh, jeg går lige i game mode her. Det er bare get in i alle fights.
Hvis jeg tager shockwave i stedet for nades, så har jeg lille only loadout. Jeg har sådan lidt blandet. Blandet only loadout? Ja, det er mig. Okay, det fungerer ikke lige så godt, når det er boom. Nej, og så tror jeg heller ikke, det hjælper dem at skuffe. Nej. Nå, så kig på mig med en bue. Okay, er du klar til at se airstrike? Ja. Han er kun fokus på mig lige nu. Han står bare... Så er Thor skud. Han brugt... Han løber bare ud i zonen. Han brugte en minut på... Der er heller ikke nogen vej fremad for. Han brugte en minut på at line skud op, og så... Oh. Han er great! Han brugte en minut på at bare stå og kigge på mig og line skud op. Ja. Og så kommer der bare... Hvor mange nades havde du? Jeg havde 9, men jeg havde kastet mig alle sammen, tror jeg. Nej, det gør jeg ikke. Så han bare liner et skud op, så kommer der bare 100 nades efter. Ja. Going. Jamen, de er fejl. Der kommer en bil. Oh, shit! Den landede på ham cracked. He is cracked down the block. Pay the price. Brænder. Nothing nice. No. Check silver stripes. Det kan ikke lide mig. Der er more. Vent, nej, jeg vil hellere have. Stop! Wait, ej, de næste lå faktisk okay. Jeg ramte taget. Hvad skal jeg, hvis man ikke bruger ramme? Og det... Det er det meter. What the fuck? Ej, de... Hvad er det her spil? De er slet ikke bugs, de biler. De... Det her er et eller andet mærkeligt garage mod noget. Kønner, jeg kan ikke komme ud. Bilen skal med. Okay, vi nader lige over mod dem her først. Nej, jeg kaster bare en jet og så vel. Og så røv. Jeg ramte den. Okay, ja, men det er fint. Jeg kunne sætte mig ind i bilen. Oh, fuck. Den er meget strong her. Okay, jamen jeg... Okay, lidt for skrå. vi er good. Bare ind. Hvad med en cone? Så får man sådan en boost af den, måske. Er det bedre? Jeg tror bare, det ruller lige op i luften. Der kommer en zone, vi skal også... Vi skal lige op i luften, Kønne. Vi skal prøve det. Okay. Vi prøver på baglet. Okay. Det kan også være, bare ikke sker en skid. Nej, det går med. Men måske tog den lidt af længden af. Det er måske egentlig fint nok. Ja, så ved vi det. Ja, det kan godt være. Se, det kan også noget. Det kan jeg rigtig meget. Jeg tror, vi rører højere op i hvert fald. Ja, det gør man. Jeg ved ikke, om vi rører længere, men vi rører højere op. Og så har man også lige lidt ekstra bounce i sig, selvfølgelig. Jeg ved. Meget ved. Du ramte ingenting der. jo, jeg ramte 34. Nå, okay. Nå, det er fandme healer spiller. Er det rigtigt? Vi skal koppe dæmning i næste game. Hov, Kønne! Og flash shockwaves. Ja, her. Oh. Ja, nice. Ham der lige. Der var en der lige. Kører du lige op af her? Ja. Yeah. Yeah. Og lige op af rampen. Den kommer fast. Vi er out. Det er sagt med et halleluja play. Det er sagt ikke et halleluja det der. Det er ikke et halleluja play. Det er jo en dealer play. Jeg ved ikke, hvordan jeg er i live. Umiddelbart. Det er... Okay, det var heller ikke meget længere. Fuck, der er mange mennesker. Der er da kaboomer. Nej. Er det ikke? No. Så går jeg, at vi angreb dem med. Kaboom bros. Men er du gået ikke i krig? Jeg vil være... Men der var en af mig. Han vender bloomfighten. Jeg humper den bare lige. Okay, måske skal vi bygge lidt op. Men jeg tror sagtens, den kan. Hvis du har lidt fart her. Nej, for jeg tror fart, det er farligt. Så griber den ikke rigtig fat på... Nej, det går, for det skal være en anden bil. Hov, den synger! Ej, det er bare... Ej, det kan vi godt få den op, tror jeg. Kønne, vi kan ikke få den op. Jo, believe. Det kan ikke få den op. Wait, hvor er den anden? Okay, Kønne, vi dør. Vi får ikke den her biler før. Vi skal måske lige ind i zonen. Og vi healer selvfølgelig. Nu får det godt, vi dør. Vi har faktisk lidt brug for en bil. Er der en bil her?
jeg satte på Firefly skal tænde bål. Nu fik... Jeg er nødt til at skal flyve nu. Du er flået. Ja. Kan den Fireflies virker ikke på et bål? ja, altså en truck er selvfølgelig tykkere end... Men hvad lavede du? Nå, røg den tilbage i dig. Nej, men jeg sætter mig på rampen med en truck, og så kan jeg hoppe ud og røg bare ud på den anden. Hvor ramte jeg ikke på rampen, så røg jeg bare noget død for all damage. Epic gamer moment. Måske vi lige skulle sikre os, at vores bil ikke kan drukne igen ved at... Hvor jeg kaster hjul? Nu er fede, jeg er stupid. Hvad? Jeg kan så kaste hjulene på den forkerte bil. Oh my god, I have no... You are the smallest of rain. Jamen, det er jeg da. Ah, man altså. Back. Der er flere dæk, jeg kan smadre. Fuck! 0 for 3. Jeg har parkeret den ordentligt nu, tror jeg. Okay. Jeg overvejer at se, om jeg skal give den sidste skud med at køre den op af. Ej, den er rigtig flot parkeret der. Skal du ikke... Ui! Nej! Jeg kan ikke se noget. Jeg ved ikke, om jeg kører den ene eller den anden vej. Jo, nu fik det så godt det. Fanden er bilen? Røg ned. Hvad er det sådan noget? Kæft noget smuk. Jeg har ikke så mange match tilbage nu. Nå, har du ikke tilbage? Okay. Jeg er tre med for meget nu. Jamen, jeg kommer op. Jeg skal bare lige have en mechanical part mere. Okay. Kønne. Det er sgu lige lidt vigtigt, jeg synes. Fuck it. Det bliver ikke en mechanical part mere, kønne. Jeg kommer op. Tak. Jeg er bare sjovt at gå væk. Jeg har ikke så mange match til med det der problemer. Du hoppede i hovedet på dem nu. Nu er jeg i hovedet på dem, kønne. Nu, fi! Jamen, altså, mest. Det er nu værd. Ah! Ah! Så går jeg bare ned igen. Han nok sammen, ja. Det er en masse match. Han ligner ikke, der er mange match. Anden havde ikke mange match. Tak. NP. Ramt det ikke, ramme. Fik den, nej. Vi skyder sgu trash efter os nu. Og der er mate. Der er ikke match til. Vi skal ned og hente os mate, jo. Okay, der er en fra på bakken. Yep. Nok den ene. Racks. Et HP. Good. Nice, kvinde. Jeg har ingen idé, hvordan jeg overleder det der, men ja. Nice, og Jørgen gør en mit kill! Jeg rammer ham lige tre gange, men den er fucking... Ja, det var ikke så meget sendt, som jeg lige havde håbet på. Jeg sender en her. Jeg kætter ind. Er du helt ind? Åh, okay. Kan det komme nu? Så er der ham soloen, som også skød efter mig, som er tilbage. Okay, han er så ikke en game overhovedet. Han er også lidt... Han kommer bare crap walking. Ej, det er også trist lige mod 4-mandshold der. Når de har så mange nades, så kan man ikke gøre så meget. Det føles som at spille sådan noget zombie mode der. Du får en på naden der. Nice. En mere, ja. Ja, de var ikke gamere, de var bare for mange til at handle, når man ikke har nogen mats. Ja, de holdt lidt meget i bund. For der er en indbygget rampe her. Vi behøver så ikke engang lave en. Du skal lige køre. Der er så også tre. ja, det er også bedre, det her. Jeg skød ikke. Okay, vi prøver lige igen. Prøv der. Okay. Jeg ramte bilen. Jeg troede lige, jeg ramte ham. Kønne, send os ind i det. Okay. Wait. Hvordan skal jeg så godt den her? Wait. Ja, når du... undskyld nu, for jeg kom ikke med. jeg kigger hen mod dig og booster, og der sker bare ingenting. Nej. Oh shit. Han ramte mig lige der land. Med en hook. En explosive bow. Han er ikke kørt ud. Og han har fået meget liv. What? Han healer selvfølgelig ret hurtigt. Han har fået fuld liv allerede på den korte tid. Okay.
Hvad for en bil skal vi have? Er det, der er kun de her, eller hvad? Er der også sådan en helt normal en, det gør det bedre? Skal vi til... Total anal. Skal vi til Pleasant? Det kan vi godt. Jeg skal bare lige... Der var noget heroppe, jeg så ikke, hvad det var, men der var noget. Ja, jeg har lige... Så, nu får vi sådan lignet op. El pilot en gum. Yes. Yes. El pilota. Wow. Der kommer nogen. Det er lige meget. Vi skal til Pleasant. Kæft, det line-up, Nufi. Ej, lidt mere til højre, så er den altså der perfekt. Du er bare line-up meister. Hold jeg har set, op, jeg har set tutorials. Kommer nades, det er ikke så fedt. Kom ind til mig. Fuck, der er mange nades. Hop op. Wow. Ja, der var for mange nades. Ham der 100, men han er selvfølgelig ikke endnu. Wow. Okay, det... Hvis jeg havde et lille kritik til det her game mode, det kan vi godt lide, men lidt færre nades, så er jeg ved dig. Hold da ikke, jeg havde den. Are you kidding me? Hvorfor kan han ikke skyde? I had very bad bloom, yes. Her, du kan lige få en af dem her. Mange tak. Det var slet ikke akkurat det der. For helvede. Kønne bare væk! Jeg er ham for dig! Fuck, det er Shockwave her. Hvad laver ham her? Jeg ved ikke, jeg er Shockwave. Er du good? Nej. Jeg nader ind på dig. Ja, den er meget low. Jeg har mig ingenting. Jeg prøver bare at hoppe over dem, okay. Om det er 100, nok en. Nice! Du fik en af dem. Ja, jeg vil gerne heal noget mere, men det må jeg ikke. Det er spillet. Jo, det må du gerne. Det, jeg har spillet fri. Og nu må jeg. Okay, tak spil. Heal. Den healer ikke. Spil virk nu! Nu skal jeg gå rundt der. Jeg er nødt til at komme over mod. Vi kan blive nødt til at komme over mod Steam. Oh, er det der? Shockwave? Ja, det er det. Gør det, Kønne. Gør det ved mig. Send mig. Vi bliver nødt til at komme over til Steam, jeg skal have våben derovre. Ja. Du er meget, meget begejstret, kan jeg godt se. I want to go, man. Yes! Jeff, det er sgu smart, det her. Det er vildt, at det virker sådan med... Jeg tror faktisk ikke, at det er... Hvordan blev det kommet? Det bugger slet ikke. Fuck, det er dumt. Oj! Kæft, det line-up, det bliver det her. Men, nej. Det er den ikke. Den er bedre nu. Den er bedre, meget bedre nu. Det er fucking, det er en fucking bullet, mate! Ikke til skid. Mere end en. Ja, det er en, der... Det var jeg dræbte en solo. Der er også en duo. Okay! De lagger helt vildt! Jeg havde også set det. Eller lad det mig, der lagger. Det tror jeg ikke. Nice. Ja, de var nemlig ikke gode, men de skød mig, mens de ikke skød mig. Det er det, jeg trækker. Du får, der kommer et hold af 4 her. Oh. They don't know the secret of the bush. Kan der ikke en skid? De vil gerne have loot i hvert fald. 150. Nå. Eller 170. Skal du på den anden side her? Skal vi også løbe nu? Hvad er det her for noget? Det har jeg ikke prøvet før. Og der er en chance for han kunne få en bedre penge end mig. Åh! I'm cracked. Hallo. Af alle games, jeg forstår ikke hvordan det er den her, vi har en chance for at vinde. Jeg kræftede mig skoft. Han! Hvor var han inde? Jeg har chokket op og har puna armer, så 200 fall damage. Lol. Gamer move. Jeg troede, han var så tæt på land på mit gamle felt. Jeg tænkte, han døde ikke, men det gjorde han fandme. Men så gik det hele i slow motion, og så gik det op for dig, at vi havde sejret.
Det er altså kun 3 måneder. Det er faktisk nice.